Jeg tror på, at det betaler sig at investere i mennesker. Der er en tendens til, at det ikke går godt for virksomheder, som ikke investerer i deres medarbejdere. Når vi giver medarbejdere mulighed for at studere og opkvalificere sig, så viser det vores interesse i dem, og de kvalifikationer, de opnår, viser deres interesse i os som virksomhed. Arbejdsbaseret læring er mere effektiv end træning, og det giver større værdi end ekstern uddannelse eller konsulentbistand. Det er meget mere effektivt, når vi kan forhandle om indholdet af uddannelsen, så læringen justeres til vores virksomhedsstrategi. Det er fantastisk, fordi det betyder, at læringen er fuldstændig relevant og passer til vores kontekst, og det hjælper hele organisationen med at bevæge sig fremad. Det at forbinde læringen til kvalifikationer motiverer medarbejderne. De får en bedre fornemmelse for værdien af det, de lærer, når det bliver anerkendt med et bevis eller en titel fra universitetet. De kan endda studere på kandidatniveau. Det er også individualiseret, og derfor er det mere effektivt end one size fit all uddannelse. Vi har forretningsekspertise i vores organisation, så vi bruger den arbejdsbaserede læring til at supplere vores nuværende personaleprogrammer. Akademikere har den pædagogiske ekspertise, og de bruger det akademiske fundament til at udvikle vores medarbejderes viden og færdigheder på en måde, vi har brug for. Alt i alt giver det os et kraftfuldt værktøj til opkvalificering. Når læringen planlægges i forbindelse med det daglige arbejde, kan kvalifikationerne målrettes den enkelte medarbejder, så han udvikler sig på en måde, som er i tråd med vores forretningsmæssige behov. Vi kan udvikle medarbejdernes bløde kvalifikationer, såvel som deres viden, gennem at forhandle uddannelse i erkendelse af alle de forskellige færdigheder, som er vigtige for vores virksomhed. Virksomheden er altid en del af rejsen. Vi kan udpege en mentor, som støtter medarbejderen, hvilket giver os mulighed for at målrette en del af læringen. Og det skaber også en tovejssamtale, som betyder, at ledelsen bliver mere åben og let. Det er alt sammen med til at udvikle en lærende organisation, hvor vi må motivere og holde på de gode medarbejdere, samtidig med, at vi forbedrer vores virksomhed.